alle sammen, og velkommen til den her video. Du er sjov, ikke? Ja, men det er altid så svært at starte. Altså, man skal lige ind i det, ikke også? Så det er bla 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 bla. Så før den her video går helt i gang, skal jeg lige huske at sige, at videoen den er betalt og sponsoreret af Desilio. Og lige nu kan du få 40% rabat med koden RebeccaDal40. Koden gælder mellem den 22. og 27. oktober. Det er jo blevet efterår, og derfor tænker jeg, det kunne være mega hyggeligt at pynte op i lejligheden. Så jeg er ude og shoppe lidt med Josse og Mils her i går, og det kan I lige se nogle klip af her. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte. Altså sådan, jeg har købt lidt til over det hele, så jeg tænker bare, at jeg lige går ind og får styr på det, jeg har, og så går vi i gang. Okay. Som I kan se, så har jeg købt en hel masse forskellige. Der er tæpper, og toiletbørste, små nipsting, blomster. Jeg har også købt den her kæmpe store plante. Den har jeg gerne vil have i så lang tid, og nu har jeg købt den. God dag. Så har vi selvfølgelig plakaterne, og vi har noget sengetøj. Hvor skal jeg starte? Vi starter med sengen. Som I kan se, så er det sådan en rigtig flot brun farve med sådan lidt tekstur i. Perfekt her til efteråret. Sammensætte nogle plakater med nogle lidt mørkere nuancer, med lidt brun og lidt sort og lidt grøn, så det er lidt mere efterårsagtigt. Jeg synes, det er blevet vildt flot. Jeg synes, den her plakat, den er så flot. Også den her dame med den grønne kjole, simpelthen så flot. Hvordan skal man... Ej, det ryger over det hele. Den er godt nok en flot farve. Det vil bare lige have samlet alle de her små dutter op. Så. Okay, så jeg har den her krukke her. Jeg skal det her op. Så nu skal vi se, om vi kan få den derned. Det burde være muligt, ikke? Jeg kommer nok til at svine del. Wish me luck, siger jeg bare. Okay. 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 Hvad gør jeg nu? Kan vi lige sådan lidt af siderne her? Ej, den er tung i hvert fald, kan jeg fortælle jer. Kom nu ned! Hvorfor vil du? Det kommer jo til at være helt umuligt det her. Og meget skal der lige af. Jeg føler ikke, at jeg kommer nogen vej. Jeg håber virkelig ikke, at jeg sidder og udrækker planten lige nu. Åh, så! Det lykkes! Alt det her ned i igen. Undskyld, plante. Nå, det kom næsten ikke ud over hele gulvet. Hvem havde troet, det faktisk ville lykkes? Ikke mig. Jeg er meget glad. Jeg håber virkelig, at den overlever det her. Men flot ser det ud. Den passer så godt herind. Wow, wow, wow. Helt passer sammen. Der er lidt grønt, der er lidt grønt, der er lidt orange, lidt orange. Hårdt. Jeg tænker, at det er det, der kommer til at være allerhårdest. Det var den der, og den overstod. Godt. Videre. Så har jeg købt en ny toiletbørste, fordi som nogen af jer måske ved, så har vi virkelig brug for en. Sådan her ser vores gamle ud. Og hvis I tænker, hvorfor ser den sådan her ud? Så er det fordi, vi har haft besøg af en rigtig fin rotte. Så derfor så puttede vi den her ned i toilettet, for ligesom at stoppe toilettet til, så den ikke kunne komme op. Og så har den simpelthen spist den her. I kan lige se klippet af rotten her. Ej, rotten er fandme. Ej! Så det bliver rigtig godt at få skiftet den ud. Og den her, den er også en flot grøn farve, ligesom resten af badeværelset.
har jeg lige knækket den. Det ser man ikke, vel? Og den her, den er lige knækket lidt. Det op til efterår, og jeg synes, det er blevet ret fint med lidt forskellige år det hele. Især stuen er helt vildt med, og især mit billedvæg. Altså, jeg synes, det er blevet så flot. Victor, han har været i London her i weekenden, så han kommer hjem i aften. Så jeg tænker, at det kunne være sjovt at overraske ham på en eller anden måde. Forhåbentlig bliver han selvfølgelig overrasket over, at jeg har pyntet op. Så det håber jeg, han bliver glad for og synes, det er flot. Okay, jeg tror, jeg har den. Kom med. Okay. Vi skal prøve at se, om vi kan finde et stort nok græskartæt på det. Så faldt den ned, Bex. Den er i live. Den klarer sig. Er den lige så stor som i hovedet? Ja. Tror du, jeg kan få den på hovedet? Så det, der kommer til at ske, det er, at jeg skal have skåret det her græskar som et uhyggeligt ansigt. Wow. Og så når Victor kommer ind i aften, så tager jeg græskarret på hovedet og forskrækker ham. Nu må vi se, om han bliver forskrækket. Det gør han nok ikke. Og selvfølgelig, hvis I også skal have græskar derhjemme, så sørg for, at I har en voksen til at hjælpe jer. Vi skal lige finde ud af, hvad vi skal skære ud. Jeg skal også gå i hul i bunden, fordi jeg skal have den ned over hovedet i stedet. Græskar er virkelig hårdt her. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan få det her græskar på hovedet. Men I skal ikke gøre det som mig, fordi man skal ikke tage sit hoved ned i en plastikpose. Du synger for mig. Den er der. Ja, men den er der ikke helt, Jus. Er den ikke det? Det ligner det. Gør det? Ja. Wow. Ja. Ja, det ser uhyggeligt ud, synes jeg. Men tjek. Synes, den er blevet rigtig god. Så er den klar, så venter vi bare til Victor, han kommer hjem. This is Halloween, this is Halloween, Halloween. Hallo? Det er sjovt. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Det er fedt. Det er faktisk meget rart på sådan noget nyt. Det føles ikke som at komme hjem. Det føles som bare som at gå videre til et nyt hotel. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den og fik noget inspiration til, hvordan I selv kunne pynte op. Hvor er større græske? Det er det passer. Passer det ikke til dit hoved? Nej. Og så var det jo bare mega sjovt at prøve at forskrække Victor. Jeg tænkte nok, han ikke ville blive forskrækket, vel? Men det er sjovt at prøve alligevel. Han bare begynder med at grine. Det er jo sådan, det er. Jeg vil sige, hellere det, end han kommer til at blive forskrækket og slå mig i ansigtet. Selvfølgelig husk, at I kan få 40% med koden RebeccaDahl40 på Destinios hjemmeside. Så jeg lægger et link ned i beskrivelsen, så I kan tjekke ud. Vi ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah! Altså, skal det bare være mig? Skal jeg ikke sætte væk sådan? Og sådan... Åh, nej. Det kan jeg ikke lide. Bedre lige det der. Ja. Det synes jeg faktisk var god. Det er en god vinkel faktisk. Var du været god til at lave det? Det kan jeg godt lide. Er du vinkel? Det er også godt. Må jeg rette på den gang? Ja, så prøv at træde et lille skridt frem. Så bare hold lige her, skal jeg. Prøv at kigge lidt op af den her arm. Herovre. Træder du mig lige nu? Ja, det er fint. Du har fået den.